Det er virkelig januar, mega mørkt, og det har silet ned hele dagen. Velkommen til T-tid med Christine Slot. Ej, kan I huske dem, hvor man snakkede om menstruation og sådan noget? Det var bare det vildeste, dengang man var 12. Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Som I måske har set på titlen, så skal vi lave en gammel klassiker. Det var et tag, som de fleste danske YouTubere de lavede i sådan 2016-2017. Så det her, det er vitterligt 6 år siden, jeg sidder og laver den nu i 2023. Jeg har lavet mig en god kop te, fordi jeg er nok ikke den eneste, der har sådan lidt kriller med halsen og føler mig mega træt i januar. Jeg føler sådan, alle har lidt sådan en januarsygdom. Så jeg har bare taget godt med honning i den her, og den er stadig helt varm. Jeg har lige lavet den. Men jeg sidder egentlig her med naturligt lampebelysning. Jeg synes egentlig, jeg har det ret hyggeligt herinde i min stue. Fordi i dag, der skal vi lave en gammel klassiker. Vi skal lave et tag. Vi skal lave de danske YouTubers tag her 6 år efter. Jeg nåede aldrig selv at lave det her tag, men jeg kan huske, at jeg blev tagget en del gange. Og folk, de nævnte mig faktisk også en del gange i deres egne videoer. YouTube har jo taget en helt sindssyg drejning efter 2016. Det er klart, tiden ændrer sig hele tiden. Men jeg synes bare, det kunne være så grineren at lave det her tag. Og sådan, ja, se hvad jeg vil svare på de her forskellige kategorier her nu. 6 år efter. Der er jo mange, der slet ikke laver YouTube længere, eller i hvert fald har skiftet stil og alt muligt. Der er kommet nogle nye til. Så jeg synes bare, at det kunne være ret sjovt. Jeg er også bare totalt fan af nostalgi, og jeg har også virkelig snakket om det her med bring back the old YouTube. Så jeg vil gøre en god indsats for det. Når I ser den her video, så er vi jo i slut januar, og jeg er jo faktisk ikke i Danmark, når den her video kommer ud. Jeg er i Australien, og det er derfor, at jeg har filmet den her video inden, og derfor planlagt. Men jeg synes egentlig bare, at det kunne være sindssygt hyggeligt, og jeg vil sidde her og drikke min te. Te-tid med Louise Madsen. The creator of this tag er jo den gode gamle Natasha Wind. Dengang Natasha lavede NV-fotos og sad i sådan en grøn pelsjakke, følte jeg det var. Tagget det kom med 15 spørgsmål, tror jeg det var. Og så har jeg lige tilføjet 2 eller 3 ekstra, som passer lidt mere også bedre sådan til nutiden. Og en af spørgsmålene er blandt andet også, hvem man vil ønske stadigvæk lavede YouTube den dag i dag. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ind i den her video. Det første spørgsmål, det er, hvilken dansk YouTuber jeg ser ligegyldigt, hvilken video det er. Og jeg kan huske dengang, der var det her, der var der ret mange, der svarede mig. Og det blev jeg bare mega glad for. Men den danske YouTuber, jeg altid ser ligegyldigt, hvilken video det ligger ud, og hvilken dag på ugen, det er Emilie Pritting og Victoria Garber. Emilie, hun lægger jo videoet hver tirsdag, jeg lægger ud hver mandag, så det er sådan, ja, hendes bliver også altid bare lige anbefalet til mig sådan dagen efter, og så synes jeg bare, det er ret sjovt. Victoria kender jeg også rigtig godt personligt, så når hun en sjældent gang, men endelig lægger nogle videoer ud, så ser jeg dem også bare altid til fulde. Deres liv følger jeg godt og grundigt med i, må man sige. Privat, men også på deres YouTube-kanaler. Så er det næste spørgsmål, hvilken dansk YouTuber, der fortjener mange flere subscribers? Og her, der har jeg faktisk nævnt Olivia Brinting, fordi jeg ser også altid hendes videoer faktisk. Men så lagde jeg mærke til, at hun kun havde 64.500 abonnenter, hvor sådan, jeg troede, hun havde der lidt op imod de 100.000 som os andre. Men det har hun altså ikke, og så synes jeg bare, ja, at hun fortjener nogle flere. Jeg elsker at se hendes vlogs. Jeg synes virkelig, de er hyggelige. Noget, jeg ville ønske, det var, at hun tog os lidt mere med. Hun lægger nogle gange videoer, hvor hun siger, at så har hun været ude til et event, men hun har ikke filmet noget for eventet. Det ved jeg ikke, det sagde hun i hvert fald i en af hendes videoer. Men girl, do it. Jeg vil gerne se, hvad du laver, også når du er til events eller ude. Og ja, men jeg kan virkelig godt lide hendes aesthetics og sådan hendes, ja, generelt kanal. Næste spørgsmål, det er dansk YouTuber, jeg tror minder mest om mig selv. Nu skal jeg også prøve sådan at lade være med at nævne de samme, men de første her spørgsmål, de er sådan lidt dedikeret til mine fellow girlfriends. Jeg tror helt klart, at jeg minder meget om Emilie Pritting, men jeg tror også, jeg minder meget om Natasha Wind på sådan den der meget platte, humoristiske sans. Det der med sådan at gå og kalde folk en yrsa og sådan noget. Det sådan er jeg også. Jeg forstår sådan hendes humor. Og Emilie, hun er bare virkelig også en, jeg sådan har det godt med og snakker godt med og alt muligt. Og så tror jeg også bare sådan, man spejler sig lidt i hinanden. Det var lige et spørgsmål, jeg sådan skulle tænke over, fordi jeg var sådan, hvem minder egentlig mest om mig selv? Men jeg tror måske, det er de to personer, der sådan også sådan stilmæssigt og sådan, ja. Næste spørgsmål, det er dansk YouTuber, der lægger den perfekte makeup. Og det er klart, sådan et her spørgsmål er med, fordi dengang, så var det bare meget normalt, at alle
pige-youtubers lavet makeup-videoer. Men det er virkelig sjældent nu. Jeg prøver stadigvæk at få lavet nogle makeup-videoer, og dem ved jeg også godt, der er rigtig mange af jer, der godt kan lide at se. Men jeg føler bare ikke, der er særlig mange, der laver makeup-videoer, sådan dedikerede makeup-videoer længere, og det synes jeg også er lidt ærgerligt. Det var sådan lidt det der med, hvis du startede på YouTube dengang, så lavede du makeup-videoer som pige. Altså det gjorde du ligegyldigt, hvor god du var til at lægge makeup. Men jeg tænker, at den her, den går altså ud til Julia Sofia. Jeg ved, hun har lavet en gør dig klar med mig til juleaften, og hun kan jo finde ud af det der shit. Det har hun egentlig altid godt kunne. Jeg føler lidt, hun har været den der lidt danske YouTube makeup guru. Den, der laver sådan de rigtige smoky eyes, og du ved, lægger sådan et rigtigt lag makeup. Og det er jo også bare pissepænt, og ja. Så den vil jeg give til søde Julia. Og by the way, det er mega sjovt. Min bedste veninde Emma er jo blevet kæreste med hendes lillebror, og verden er bare så lille. Så jeg bare får sådan snaps af Emma sådan sammen med Emil, og du ved, hvor man sådan kan spotte familien og deres hund Alaska, og det er bare lidt sjovt. The world is small. Det næste spørgsmål her, det er dansk YouTuber, jeg gerne vil tilbringe en dag med. Og det synes jeg bare er et mega hyggeligt spørgsmål, det her. Igen, så kan jeg også godt huske, at mange, der lavede den her video, de nævnte mig under det her spørgsmål. Og det er også, det bliver jeg mega glad for. Det synes jeg er vildt sødt, at jeg minder om sådan en, man skulle have en god dag med, hvis man skulle tilbringe en dag med mig. Men her, der har jeg faktisk to personer. Det håber jeg er okay. Den første, det er helt klart Mia Rasmussen, aka Mia X Fashion. Jeg tror bare, at vi vil kunne have en rigtig hyggelig dag sammen. Og hun er jo også sådan en træningsmus, og jeg er jo også kommet ind i det her med rigtig godt at kunne at træne og sådan gør det lidt ekstra ud af det, og det ved jeg, Mia også godt kan. Så jeg føler bare, at man kunne sådan få en god træning sammen, eller bare sådan hygge. Og ja, jeg tror bare, vi kunne snakke om mange ting, måske vi begge to sådan havde været igennem og sådan noget. Og derudover så har jeg også skrevet Katrine Fisker, fordi at jeg føler bare, at hun har sådan et virkelig hyggeliv. Og jeg kan virkelig godt lide hyggelige og positive ting, og det føler jeg bare, at Katrine gør ved hverdagen. Jeg har bare set mange af hendes vlogs, og jeg synes bare, hun gør det ekstra for at gøre sådan det hele hyggeligt. Men det er bare sådan helt naturligt i hendes verden, føler jeg. Sådan at hun altid har gjort klar til, når der kommer gæster. Og jeg så sådan en video, hvor hun havde gjort klar til fest, hvor hun havde lavet sådan en lille boks med sådan bind og sådan ting, man lige kunne bruge til, hvis man var en pige, der lige var ude på badeværelset til en fest. Jeg synes bare, det virker mega hyggeligt, og så har jeg også været til en masse events med de her piger sådan i løbet af tiden, hvor man snakker jo bare vildt godt sammen, når man så mødes, og det er jo faktisk ærgerligt, at man ikke mødes noget mere. Det næste spørgsmål her, det er dansk YouTuber med perfekt redigering. Og jeg synes, at den her var lidt svær, fordi at jeg synes egentlig, at de fleste redigerer på sådan egentlig samme måde, men det er også lidt svært det der, når man bare laver vlogs, altså helt bundet. Og så ved jeg også, der er rigtig mange, der sådan er begyndt at have editors på, altså folk, der redigerer deres videoer for dem, så dem har jeg ikke ligesom taget med. Så jeg prøvede at tænke tilbage på dengang, folk lavede lookbooks og sådan noget der. Og der kan jeg huske, at jeg synes, Astrid Olsen altid har været sindssygt god til sin redigering. Jeg kan huske, hun har lavet nogle lookbooks, der bare har sagt sådan spar 2. Min veninde Katrine her forleden sagde også sådan, hvorfor laver man ikke lookbooks længere? Du ved, det der, hvor man går ind og poser med tøj på med god musik og sådan, hvor jeg også bare var sådan, jamen det gør man jo faktisk ikke længere. Man kunne jo godt lave sådan altså moderne lookbooksen, altså en, der vil passe til den her tid. Og jeg ved, at Astrid stadig har de der redigeringsskills i sig, så jeg tænker, at jeg vil sige Astrid Olsen på bedste redigering. Så er der et spørgsmål her, der hedder den første danske YouTuber, jeg så, og det kan jeg tydeligt huske. Det her, det er tilbage i early 2013-tiderne. Hun hed Wildshine01, og hun hed rigtigt Nadja. Jeg så alle hendes videoer. Og jeg kan huske, hvorfor hun hed Wildshine01. Det er, fordi hun sagde, at der var en af hendes neglelakker, hvor farven på neglelakken hed Wildshine01. Hun lavede en koppesamling, hvor hun viste alle hendes kopper, og jeg så alt, jeg slugte råt. Er der nogen, der ved, hvad Nadja Wildshine01 laver den dag i dag? Fordi at you were my inspiration. Det var dig, der fik mig til at starte. Det var den første danske YouTuber, jeg så, kan jeg huske. Det næste spørgsmål, det er dansk YouTuber med perfekt kvalitet. Jeg tror ikke, den her den er så svær at svare på. Jeg synes 100%, at den går til Rasmus Brohave. Rasmus er også en af de YouTuber, jeg altid har set. Jeg har været til meetup med Rasmus og fået sådan en fan-billede. Og ja, det var det fedeste. Jeg synes virkelig altid, at han har lavet noget virkelig godt indhold, og han har jo lige været i New Zealand her i rigtig lang tid, hvor at han har filmet en masse vlogs derfra. Og jeg må bare sige, at jeg har fulgt med i de vlogs, som om det var en serie. Det var så gode vlogs, det er så god kvalitet, det er virkelig godt filmet, det er god. Altså sådan, og jeg ved også, at han går virkelig meget op i det her, så sådan, det er så fedt. Og den skal du virkelig have, fordi at man kan virkelig se, at du har meget udstyr, og du har brugt mange penge på udstyr, for at du får den helt rigtige kvalitet. Så det vil jeg selvfølgelig rose for, og den går selvfølgelig til
Rasmus Brohave. Så er der her den danske YouTuber, jeg snakker allermest med, og jeg føler, at jeg snakker med ret mange. Jeg snakker mest med folk, jeg møder sådan til events. Katrine Regnbue møder man til alle events. Det er ret sjovt. Man ved bare, hun er der. Men jeg snakker selvfølgelig med Victoria Garber, jeg snakker med Emilie Britting, jeg snakker med Natasha Wind, og så har man jo også de der på Insta Direct, så sidder man jo også og chatter med en masse andre YouTuber, hvis de ligger noget på story eller et eller andet. Jeg tror egentlig sådan, der er lidt et par stykker, men ja. Næste spørgsmål er, dansk YouTuber, jeg tit griner over. Og jeg synes faktisk, at den her var lidt svær, fordi at, ja, selvfølgelig kan man sidde og se nogle vlogs, hvor der sker noget mega grineren i selve vloggen, men jeg synes, det var lidt svært. Men noget af det, som jeg kan huske tilbage på, som jeg virkelig har grint meget over, Stupid Ågaards, Rasmus Brohave og Albert Dyrlund. Sådan de personer, og især når de har lavet collabs, men også bare sådan generelt. Jeg ved godt, Rasmus ikke længere laver sådan videoer, man kan sidde og flække og grine over, men jeg kan bare huske de gange, hvor at ham og Christian, altså Stupid Ågaards og Albert, har lavet videoer sammen. Det har bare været, altså det har virkelig været sjovt, det har virkelig været grineren. Og jeg kan huske, altså jeg har virkelig, altså virkelig grint af de tre især. Så de skulle selvfølgelig lige have et shoutout her. Så er der her en dansk YouTuber, jeg gerne vil bytte liv med i en uge. Og her, der har jeg simpelthen sagt Emilia Silberg. Jeg ved godt, Emilia, hun laver videoer på engelsk, altså hvor hun snakker engelsk. Jeg synes bare, at hendes liv virker fedt, fordi lige nu der bor hun i New York, og hun arbejder som model. Jeg tror bare, hun oplever ret mange fede ting. Derudover sagt, så kom jeg også lige i tanke om Amelia Starr. Jeg føler også bare hendes liv, det der med, så rejser hun lige til Dubai og bor der med sin mor og farfar. Og jeg synes også bare generelt, det virker til, at hun har virkelig sådan et Tumblr-liv. Det der sådan aesthetic popular girl life. Jeg kan ikke helt forklare det, men jeg synes i hvert fald, at det kunne være ret sjovt at prøve at leve i deres liv i en uge. Det næste spørgsmål, det er dansk YouTuber med under 5.000 subs, som jeg synes gør det rigtig godt. Jeg ved, at der er kommet rigtig mange nye YouTubere til. Det ser jeg i hvert fald, hvor man ser et eller andet anbefalet video og en thumbnail, der ser mega god ud, men man aner ikke, hvem er det, der har lavet den, fordi man kender ikke vedkommende. Det synes jeg er mega sejt, og det er mega fedt, at folk de bare kommer til. Men jeg må ærligt være indrømme at sige, at jeg ikke rigtig ved det. Men så kom jeg i tanke om, at jeg havde set en lejlighedstur af en, der hed Karoline Sølver. Hun har i hvert fald kun 233 subscribers, men hendes lejlighedstur var simpelthen så god. Jeg kan huske, jeg blev virkelig draget af den, fordi hun virkelig var god til at fortælle om alle de ting, hun havde i sin lejlighed. Det var nærmest sådan en helt historiefortælling, og det synes jeg var virkelig, virkelig fedt, så det kom jeg lige i tanke om, og så tænkte jeg, det vil jeg da lige nævne i den her video. Det næste spørgsmål, det er dansk YouTuber, der fortjener en masse ros. Og her der tænker jeg også bare, at jeg vil rose de YouTuber, som jeg virkelig synes har været totalt dedikeret. Og jeg har skrevet tre navne herunder, fordi jeg kunne ikke lige vælge, og jeg synes, jeg vil sige noget til alle tre personer. Det er faktisk fire personer. Men ja. Første, det er Jasmin og Mika. Jeg synes virkelig, de er dedikeret. Det er helt sindssygt. Deres julekalender, hvor de har været ude og surprise deres fans, og hvor mange videoer de ligger op, og hvor meget de laver for deres videoer, hvor meget indhold de har i hver en af deres videoer. Jeg synes virkelig, det er imponerende. De har startet deres egen virksomhed nu, og jamen, det er virkelig imponerende, så det vil jeg selvfølgelig rose dem for. Det næste, jeg har skrevet på, det er Louise Marlene Hansen. Jeg synes, sin video er så hyggelig, og jeg så også, hun har heller ikke sådan særlig mange subscribers. Det var også nogle af de 60.000 subscribers. Hun har lige født en baby, eller her tilbage i slut marts, kan jeg huske, tror jeg, det var. Der har hun født den sødeste baby. Jeg har også mødt hende. Alma. Men jeg synes bare, det er så sejt, at hun stadig bare kører på. Hun er vitterligt en nybagt mor. Hun er kun 22, tror jeg det var. Men hun laver stadig sindssygt meget indhold og videoer og YouTube-videoer. Jeg føler hele tiden, hver gang jeg tænder for YouTube, så er det sådan, at der er en ny anbefalet video af Louise Marlene Hansen. Så det vil jeg bare virkelig ros for. Det synes jeg virkelig er sejt og også virkelig meget dedikation. Og den tredje og sidste, jeg virkelig gerne vil give noget ros til, det er Morten Mønster. Jeg synes også, Morten gør det vildt godt, og han har nogle vildt fede videoidéer. Han gør virkelig meget ud af sine videoer, ved jeg. Alt det her, hvor han prøver de her forskellige hoteller, og han er også bare virkelig sjov, by the way. Jeg synes i hvert fald, det er mega fedt. Også de der videoer, han laver, hvor han har hele landet for sig selv. Det kræver også bare virkelig meget dedikation, så det vil jeg selvfølgelig også rose for. Det var egentlig alle spørgsmålene for den her danske YouTubers tag, men jeg har altså lige tilføjet tre ekstra kategorier eller spørgsmål. Så det første spørgsmål, jeg selv har lavet, det er dansk YouTuber med de flotteste thumbnails. Og hvis I ikke ved, hvad thumbnails er, så er det altså det der miniatyrbillede, man klikker på, for det er der også rigtig meget arbejde bagved. Og her der har jeg altså skrevet Emilie Malou og Olivia Branting. De har sådan lidt samme thumbnail-stil, som jeg selv har, men jeg synes altid virkelig, at deres thumbnails har været virkelig gode og fangende. Emilie Malou har haft sindssygt flotte aesthetics thumbnails igennem hele tiden, og Olivia, hun er sådan her på det seneste også virkelig begyndt at komme ind og få de der virkelig flotte thumbnails.
Det er i hvert fald altid en video, hvor man er sådan, ej, den vil jeg rigtig gerne klikke på. Og det er det der med, at man skal sammensætte billeder og lys og tekst til, at det er noget, der fanger seeren. Så det vil jeg selvfølgelig også lige rose for. Det synes jeg, det er nogle flotte thumbnails, piger. Så har jeg også skrevet dansk YouTuber med de bedste vlogs, fordi YouTube er blevet så vlog-præget, at jeg tænkte, okay, der er ikke engang en kategori inden for det her, så nu prøver vi. Og der må jeg simpelthen give det til Natasha Wind, også hende, der har kreeret det her tag. Back in the days. Natasha, hun vlogger jo sindssygt meget, og det, som jeg gerne vil rose hende for, det er, at hun virkelig ikke har nogen hæmninger i forhold til at tage kameraet op, og det er jo også sådan, man får de bedste vlogs. Jeg synes, hun er mega god til det der med at få alle med, og man ser virkelig, hvad hun laver, og det er virkelig, altså hun vlogger jo mega meget. Der er ikke det der med, at nu har vi lige været herhenne, det fik jeg ikke lige filmet. Hun filmer alt, og det synes jeg er mega fedt. Noget, som jeg synes kunne være next step for Natasha, det er måske at opgradere hendes vlogs lidt. Jeg ved, hun redigerer i iMovie, men hvis man begynder at redigere i for eksempel Final Cut Pro X, som de fleste redigerer i, som jeg også selv redigerer i, det ved jeg bare giver virkelig mange altså bedre muligheder til at kreere sådan god redigeringsmæssig vlogs. Ikke fordi jeg siger, at Natasha ikke redigerer godt. Hun har bare den der meget sådan standard redigering. Men for eksempel, hvis man gjorde lidt mere ud af det, for eksempel skrev datoen på skærmen med hvilken dag det var. Eller måske også brugt lidt musik. Det kunne også godt være, at det slet ikke er hende, men det var bare lige en tip, hvis det var, man havde lyst. Det sidste spørgsmål, som jeg tænker er oplagt til det her tag, det er dansk YouTuber, jeg vil ønske lavede videoer den dag i dag. Fordi det er jo 6 år senere, og der er selvfølgelig faldet nogen fra, desværre. Og jeg har lige skrevet nogle noter her, for jeg har faktisk skrevet 4 personer på. Den første, som jeg vil ønske lavede videoer den dag i dag, det er Christine Slot. Jeg vil ønske, Christine lavede videoer den dag i dag, fordi at hendes liv har godt nok ændret sig meget og gået fra det her. Altså hun var jo kæmpe på dansk YouTube, især os piger så hende meget, kan jeg huske. Hun var jo ligesom den der virtuelle store søster, der netop sad med en tekop og snakkede om menstruation. Og så har hun ligesom været igennem de her faser, som jeg har fulgt med. Og nu bor hun jo ude på den der gård sammen med hendes kæreste Mikkel, som jo faktisk er Natasha Winds fætter. What? Det kan man... Nå, det havde jeg bare lige glemt. Og har dyr og alt muligt, og det kunne bare være vildt sjovt at få nogle vlogs og ting derfra også. Det kunne være ret spændende, og det ville jeg ønske, hun stadig lavede den dag i dag. Så ville jeg også ønske, at Frederik Truslev lavede videoer, og jeg tror ikke, jeg er den eneste. Jeg følger ham også på Instagram, og Frederik, han er pisse sjov. Han er mega grineren jo. Og jeg tror bare, at han ville kunne lave nogle fede vlogs, altså hvor at hans humor ligesom virkelig bare var inde i de der vlogs. Jeg kan også huske nogle af de videoer, jeg har grint allermest over. Jeg kan ikke huske, hvem der vloggede, men det er i hvert fald en video med Frederik Truslev, Christine Slot og Mads Tyden. Jeg tror, de er hjemme i Christines gamle lejlighed, hvor at de står og danser. Mads, han sidder og spiller på sådan noget keyboard, og jeg dør af grin, hver gang jeg ser den video. Det er så sjovt. Så laver Frederik sådan en dans, som Christine skal sådan danse med på, og hun er også bare ved at dø af grin. Og det er sådan en, ej, den er for grineren. Derudover så vil jeg ønske, at Emilia Malou, kan du ikke stadig lave videoer? Hun har lavet så gode fashion videoer. Altså især, eller hun laver gode videoer, men især hendes fashion videoer. De der med, hvor meget var det? 50 outfits eller sådan noget. Og det er seje outfits. Den video ser jeg stadigvæk i ny og næ, når jeg sådan tøjkrise. Den er sindssygt god. Altså please, du kunne blive kæmpe fashion YouTuber in Denmark. Altså, og det er så sejt, for du har også bare den fedeste stil. Og det næste, jeg har skrevet på, som jeg vil ønske stadig lave YouTube-videoer, eller i hvert fald lave flere YouTube-videoer, det er Victoria Garber. Og jeg ved, du ser med, så please. Jeg elsker dine YouTube-videoer. Du har altid haft flow for det. Du startede, da du var, 9-10 år gammel, og jeg så dig dengang. Du har altid kunne finde ud af det. Det har altid været så godt. Og jeg savner dine videoer. Jeg savner dem. Jeg er en fast seer. Det er sådan, jeg savner lidt. Sådan savner. Nu har jeg egentlig også fået drukket den her kop te, eller næsten. Og det var en mega hyggelig video at filme, en mega sjov video. Jeg sagde jo her tidligere i videoen, at der er kommet rigtig mange nye YouTubers til. Så hvis du har en eller anden YouTuber, som ikke har særlig mange subscribers, og som du synes gør det rigtig godt, så kan du for eksempel lige gå ned i kommentaren og skrive det. Altså skriv navnet på den her YouTuber, fordi jeg vil faktisk rigtig gerne tjekke alle sådan de nye ud. Derudover så håber jeg, at I hyggede jer, og så tror jeg måske, at jeg vil springe ud i, at jeg vil tagge nogle andre YouTubers. Det kan jo være vildt sjovt, hvis det her bliver sådan et tag igen. Igen, jeg ved jo slet ikke, jeg skal ikke have sådan mine forhåbninger alt for højt op. Altså tænk, hvis der ikke er nogen, der laver det her tag, efter jeg har lavet det. Det er heller ikke, fordi jeg prøver at lave en trend igen. Jeg synes bare, det kunne være mega sjovt, fordi jeg netop faldt over et gammelt De Danske YouTubers tag. Jeg tagger i hvert fald nogle YouTubers nede i beskrivelseboksen, og så må de lave det, hvis det er. Man kan jo også altid inddrage det her i en vlog. Derudover så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hvis du ikke abonnerer endnu, så må du rigtig gerne gøre det. Det er gratis, og så får du bare en besked, hver gang jeg lægger en ny video. Hej hej! Let's get it, rock the phone, I'm up in this mystery.